Morning! Jeg er lige nu i Spanien på Fuerteventura med Marie. Så er der også en masse andre partnere på, som Vitamin Well, Variables, The Ordinary, Nuko. Fuck, det er godt husket. Det må være det. Ja. Ja, og jeg har taget min veninde Sara med. Tidibø. Og vi ankom i går klokken 15-ish, landede vi her på resortet. Vi er på noget, der hedder Plaitas. Så har jeg været her før, jeg var her tilbage i januar, som er sådan, ja, jeg vil sammenligne med Las Anza. Der har jeg været før på Lanzarote, som er øen ved siden af. Men vi ankom i går klokken 15, og så strollede vi egentlig bare lidt rundt, og så klokken 8 med det med alle de andre gæster, for vi er seriøst omkring 200 mennesker, som er blevet inviteret af Berin og alle partnerne. Så vi er fucking mange, og det er helt sindssygt. Så i løbet af de her dage er der planlagt nogle forskellige aktiviteter, man kan melde sig på, hvis man har lyst til det. Vi skal være her til fredag, og lige nu er det onsdag. Vi tror, vi hopper på noget paddle senere, men vi overvejer også lidt yoga og sådan noget, men vi finder lige ud af det i løbet af dagen. Men nu skal vi have noget af morgenmad. Klokken den er 8:30. Er vi klar? Nu skal vi ned og have breakfast i breakfastbuffet. Vi er virkelig mand og kone lige nu i outfits med os. Ej, det var det. Kom. Kom, baby. Ej, jeg har lige taget benzine for handlet. Oh, masser af min baby girl. Du har i hvert fald hyggetøjet på, og det er dejligt. Det må man da sige. Ding dong, det er nemmere lygte. Jeg må holde det op. Sluk ud. Har du alle kørt? Okay, det her er jo måske ikke lige the view, man tænker wow til, men alligevel lidt. Min taske ikke med på. Nå, okay. Så bliver de sultne mænd glade. Jeg skrev min overvejpære over dem. Jeg vil få lov til at åbne. Ej, sådan skal den her QR-kode, hvis du kan se Sars fødder, og du skal bare give en 30 kroner. Ej, det var for billigt. Ej, det var for billigt. 30 kroner. Det koster lidt mere end 30 at se dem. Ej, men prøv lige at kigge det her. Vi har lige været op og hente vores ting, håndklæde, bikini og bla bla. Og nu er vi på vej op til poolen, der ligger deroppe. Og om jeg svæver, her er så fucking dejligt. Altså, det er helt vildt. Ej, det er så skønt. Så hun har lige et telefonmøde, because best of the both worlds. Ej, men prøv lige at se det her. Bare sådan palmerne bagud. Ej. Har sgu 20 af 10. Jeg har lagt os ved en lidt sådan anden pool end main pool, fordi Sara knew a spot. Jeg lige ligger og læser et bog, jeg har taget Ugly Love med mig. Den her bandit. Jeg tror, jeg har læst lidt under halvdelen af den for lang tid siden. Jeg tror sådan noget lidt over et år siden, men så ved jeg ikke, så røg jeg ud af det. Og nu er jeg startet forfra. Og så færdiggjorde jeg It Starts With Us her, inden vi tog afsted i mandag aften. Og fuck, den er også god. Så nu har jeg både læst It Ends With Us og It Starts With Us. Og nu har Sara It Ends With Us med på turen. Så vi ligger begge to og læser Colleen Hoover. Det er sgu den vej. Ej, så vi bare sådan tog en soundbox frem og så bare spillede Jig lige på fuld smadre. Jeg vil også godt se stranden eventually. Jeg kan godt mærke det også, fordi jeg tror så ikke, det er koldt. Hvilket hav er det, der ligger der? Ej, vi er jo på en lille ø, så vi er jo faktisk seriøst surrounded by water, så det er nok lidt koldere, end det er mange andre steder. Der er jo mange steder i Spanien og Italien, hvor vandet egentlig er ret varmt, fordi det er inde i en bugt. Ja, true. Det her, det er jo wide open ocean. Det er krydser. Hvad hedder det der kæmpe hav? Og jeg lyder altid som den største idiot, men hvem fuck har styr på havene, for hvad er det? Vestsahara ligger der. Hvad hedder så? Så det er Atlanterhav. Det er nordlige. Og så når du kommer under ekvator, så er det det sydlige Atlanterhav. Hold da kæft. Sygt nok. Det er altså et stort hav. Mm. Det er det største. Nej, Stillehavet sgu da. Det er det største. Så fik jeg også lige styr på det, guys, hvis I ikke vidste, hvilket hav der lå. Det her med fuld oppakning, men vi har ligget nede på poolen i noget tid nu, og nu skal vi op og have lidt frokost, fordi vi er sultne. Altså, vi spiste også hvad, klokken 9. 9. Klokken er 14. 2. Så skal vi have noget food. Det må være deroppe, vi skal hen. Vi er kommet tilbage på værelset, og vi har faktisk hverken dykket yoga eller spillet paddle, som vi gerne ville. Men vi har kigget på programmet, og vi vil gerne spille paddle i morgen tidlig klokken 8. Her klokken 16:30, så er der boksning, og det tager vi til. Det tænkte vi kunne være ret grinerne. Vi har fået noget træningstøj, som vi tager på, så det er ret hyggeligt, at alle varerne rundt i Berin. Det føler jeg en fucking vibe. Nej, men det er seriøst så hyggeligt. Også fordi man render bare på det her resort og ser hele tiden nogen, man ved, hvem er, fordi vi har jo flået sammen og sådan noget. Så det er bare grinerne, man er sådan, hej, og selvom man ikke kender folk så mega godt og sådan noget. De sagde i går til aftensmaden, at vi i aften ville blive sat med nogen, vi ikke kendte. Eller i hvert fald, at man ikke ville blive sat med sine bedste venner. Så jeg tror, at de har prøvet at lave sådan, at dem, man rejser med, at de så ikke
sidder ved siden af en. Så det bliver ret spændende at se, hvem skal sidde ved siden af. Det synes jeg er fucking nice, fordi jeg synes bare, vi er her så mange mennesker samlet, så jeg synes, det er vildt grineren, hvis man bare får lov til at snakke med nogle mennesker, man normalt ikke klarer at snakke med. Ja, det føler jeg bare. Det er fucking hyggeligt. Nu vil jeg lige bunde den her vand. I don't want just anybody. Can you treat me like somebody? I don't want just anybody. I don't want just anybody. Let me treat you like somebody. Drive the top on a Rari. Just forever we ain't stopping. You the life of the party. No job. Apply that pressure, don't need no scrub. Shawty special, I need your love. Vi har været ude at løbe og vokset. Ej, så hoppede vi faktisk i havet. Det var sgu dejligt. Gik vi op til et bad, og så kan man lukke. Det er mig, der filmer. Så har vi fået sangria, så ved man bare det rigtig godt. Jeg svæver. Kan man ikke også godt få dem derhjemme i Danmark? Ej, hvor er det sjovt at vlogge med det her. Det er meget sådan, hey, jeg er pige-youtuber, jeg har et lille kamera. At vi skal ready for dinner. Ej, nu fucker den i lyset. Ej, ikke når det bliver mørkt. Sorry, for den lige slører lidt. Det gør den. Nu skal vi ned til middag, og vi er meget spændte. Jeg er også spændt på, om jeg kommer til at vlogge middagen, hvis jeg sidder sammen med nogen, jeg aldrig har mødt før i mit liv. Ved I hvad, så kommer de sgu med på YouTube. Guys, er I klar, eller hvad? Ja, det bliver der nødt til. Det bliver spændende. Nu skal vi til dinner. Vi er blevet placeret ved vores bord. Alle har ligesom et holdnummer. Og i morgen skal vi til nogle olympiske lege, hvor vi skal være der hold. Og hvor mange sidder vi her? 10-agtigt? Vi sidder alle. Ej, men det er godt, vi sidder og spiser. Vi hygger os på bare. Det er din YouTube-era. Det er debut. Er det første gang? Nej, men jeg er formentlig på noget af det, der kommer på de andre steder. Ja. Nu er du også her. Lækkert. Er det Sex on the Beach? Ja. Den ser ægte farlig ud. Motherfucker. Vi er kommet hjem efter den sjoveste aften. Vi er seriøst 200 mennesker nærmest, der bare har stået og flikket floor til Jilly og Branko, og jeg ved ikke hvad. Og klokken er seriøst 2 om natten nu, og vi skal op og spille paddle klokken 8. Ja, det er rigtigt. Gør vi det? Men det skal vi. Vi vågner naturligt af lyset jo. Kom vi op. Troede du, det var mig, der vækkede dig i morges med toiletflush? Ej, ligger mig til jer. Ej, jeg kan ikke. Det kan vi ikke. Ej, det er ikke godt bære. Nu skal vi have den her, fordi ellers så går vi i kalas i morgen. Det var bare at sige, det er sgu privilegeret. Jeg føler mig ret privilegeret lige nu. Godnat, guys. Tak for at se på den her vlog. Kæmpe love. Tak til Breen for den her tur. Godnat, så godt. Hej, hej.